starter nu. Køber. Og så længden af den der er P1, som er lige med QP0. De er lige hinanden, fordi at det er rigtigt, vi har der. Og så fordi vi har den der projektionsform, som står i bogen, som vi har her, der kan vi dreje den her derover. Og så får vi den her form, hvor tager normalvektoren og jeg ganger med den anden vektor, P0, P1, og dividerer med længden af vores normale vektor i anden, og ganger med normalvektoren igen. Og så